Vi er gruppe 4, here to spread joy. Bestående af Christian, Tobias, Clara og Frederikke. Alkener er carbonhydrider ligesom alkaner, men som indeholder en dobbeltbinding mellem to carbonatomer. Alkener har 2 færre H-atomer end alkaner og ser for eksempel ud som på eksemplet der. Ja. Ja. navngivning. Alkener navngives på samme måde som alkaner, men an erstattes af en, det vil sige at et alken med 2 carbonatomer hedder eten, ligesom et alkan med 2 carbonatomer hedder etan. Et alken med 3 carbonatomer vil hedde propan og så videre. hvis man tager et stof som buton 1, kan det være opbygget forskelligt omkring dobbeltbinding. Et but-2-1-atom kan både se sådan ud, som til venstre og til højre. Forskellen på disse to but-2-1'er er, at i venstre eksemplet sidder de to ensgrupper på samme side af dobbeltbindingen. Der er her i de to mentylgrupper og de to hydrogenatomer, som sidder på hver deres side af dobbeltbindingen. Den venstre kaldes for en cis-forbindelse, og den højre kaldes for en trans-forbindelse. Og har mentylgrupperne og hydrogenatomerne siddende på tværs af hinanden. Disse to alkener vil man navngive cis-buton 1 til venstre og trans-buton 1 til højre. Ja, fremstilling af alkener. Man kan fremstille alkener ved at fraspalte et vand fra molekyle. Et vandmolekyle fra et etanmolekyle. Det kaldes eliminationsreaktion. Det vil sige, at man fjerner H2 fra den, som vi kan se, etanol, og så bliver det til CH2 lige med CO2 plus H2O. Ja, som vi også kan se her. Og så siger vi farvel og tak.